som idioten jeg er, så fortalte jeg jo min far, at vi skal da huske at købe vand, når vi skal lave pizza. Vi har vand her for helvede. Vi skal ikke lave mad herovre, Christian. Hvorfor ikke det? Den er fandme ulækker. Hallo, jeg gør dig rent hver evig eneste dag. Jeg bruger da den her til at gå rent med hver dag. Oh, okay, det kan jeg godt se. Jeg kan flet! Hvordan du kan vaske den her bord, Christian? Det er fandme ulækker, Christian. Er det for så? Jeg skal nok sige til din mor. Vi skal ikke bruge den her. Så har vi den en hakket tornado. En hakket tornado? Og så har vi nogle svamper. Og jeg tænker på at rulle dem bagefter. Så har vi hash. Det er vigtigt. Og så har vi pis. Jeg forstår ikke, hvorfor skal jeg have dem? Jeg har min egen lejlighed! Altså, jeg kan godt gøre rent, hvis det har. Hvis du har, det er fandme første gang. Så der ikke er fare for, at vi brænder lejligheden ned igen den her gang, så har vi en opskrift, vi kan følge den her gang. Er du ikke blevet færdig endnu? Christian, jeg hader dig! I dag bliver ikke en traditionel madlavningsvideo. Vi regner med, at vi vil prøve at lave maden med bind for øjnene. Ja, to idioter i køkkenet ikke kan lave mad med bind for øjnene. Det kan kun gå galt. Vi bruger det her flotte silkebind her. Christian, skal vi begynde? Det tager en time at lave pizza, og jeg er fandme sulten for helvede! Jeg synes, det er dame... Undskyld, jeg synes, det er dig, Christian. Du skal begynde, fordi... Var du lige ved at sige dame først? Nej, Christian. Kan du ikke lige hjælpe mig med det her? Christian! Pizza, hvis du har tid. Jeg har ikke så meget tid. Jeg skal bare arbejde, Christian. Jeg kan ikke finde ud af at binde en knude. Du kan ikke finde ud af ikke en ski. Hvordan skal du giftes, Christian? Okay, du skal finde en glas. Ja, det er lige her. Shit. Vand, Christian. Hallo. Langsom, Christian. Det er sådan, du laver hver dag. Det var da egentlig meget nemt. Det er også altid meget, der skal lave for nemme. Det er fandme lugter, Christian. Vi har mere tid med den der, Christian. Ikke lave mad. Du skal have lavet 25 gram gær. Hvad laver du? Det er ikke så meget tilbage. Nej, det... Hold da kæft. Ja, jeg skal til at hælde op igen. 25 dl olie. Hvorfor skal jeg altid lave det nemt? Nej, det er ikke olie, Christian. Det er... Nej. Jeg skal nok sige, hvor meget skal jeg have? Jeg stoler ikke på dig. Ja, men Christian, du kender mig. Lidt mere, Christian. Jeg har ingen tillid til dig. Lidt mere. Stop! Åh, satan. Hold kæft, vi er noget langt fra. Prøv lige selv, vi har nået. Hallo, drikker du igen? Vi har taget det. Og det er noget, det kan godt lide med mig. Okay. Hvad skal jeg lave? Du skal... Ja, hvad fanden er det, du skal? Du skal finde 300 gram hvedemel. Okay. Bare se, prøv lige at hjælp mig! Her, føl min hånd, føl min hånd. Ja, der her. Nej, ikke så meget. Prøv at tage din venstre hånd og køre den op lige så stille. Det lød meget forkert, det der. Den er jo slet ikke herop. Den er hernede. You fucking come! Du har da ikke tænkt dig at bruge fingrene, vel? Okay, vi behøver ikke at filme det her, far. Vi skal lige være sikre på, at det overhovedet kan spises. Fucking betalt 80 kroner for alt det her. Så skal det her snask ind i fryseren. Så skal vi til at lade fyld, og vi starter med en halv deciliter hakket tomater. Det skal nok blive godt at se ham prøve at åbne den her med binden for øjnene. Nej, ikke den, ikke den! Jeg gik på den, og jeg how the fuck do you open this cup? Kig i den her på, fordi det er fandme farligt. Det er jo et vaskeægte mareridt, det her. Christian, det er det samme. Er det ikke blevet bedre? Nej. Hvordan fanden skal vi få lavet vores dej? Kom så! For helvede! Gud ved, hvad mine naboer de tænker. Der er ingen chance, at vores pizza kommer til at se sådan her ud. Hallo far, vi er jo ved at lave pizza herovre. Jeg ved ikke, hvor vand, Christian. Jeg er fandme sulten, Christian. Hvor meget skal vi putte i af det her? Ah, ikke det hele, Christian. Ja, det er jeg godt klar over. Lidt, Christian. Lidt. Jeg har ikke engang puttet noget i endnu. Okay. Klokken den er 11. Ja, det er så det, der skal på vores pizza. Jeg ved ikke, hvor tryg jeg er med, at min far han skal ælde dejen. Det skal være stille og roligt. Hvad okay, det? Inden du smadrer hele mit køkken, måske skulle jeg gøre det? Jeg skal være ærlig, jeg tror, det er nok for en, Christian. Jamen, vi kan da stadigvæk godt dele den, ikke? Jeg skal dele med dig, fandme nej! Hvordan kan det være så svært at ælde dig, far? Der er ikke nogen chance for, at alt det der, det kan passe på den lille dej der. Nej, far, vi skulle jo gøre det med bind for øjnene! Nu bliver du nødt til at tage det af igen. For helvede. Hvad for en af man skal sætte den på? Ja, men jeg ved ikke, Christian. Oplæg. Mor! Hvordan skal jeg åbne den her? Hey, rolig, inden du smadrer min lille køkken, mand. Prøv at se her, klik, og så åbner den. Hold kæft, de små, Christian! Det er næsten færdig. Hey, Christian. Christian! Oh, sorry, undskyld. Hold kæft, Pokémon! Put dem lige så stille på pizzaen. Er de stadigvæk... Jeg skal bare lige spørge, om de stadigvæk går rundt. Prøv lige at se, hvor en gang lort det her det er blevet. Ja,
så fik vi halvdelen af pizzaen over. Åh, det er helt hen i vejret, det her. Ja, altså, den er rund. Altså, nå, far. Sandhedens time. Ja, det ser ikke helt slemt ud. Men jeg skal ikke fandme spise en kødsel. Det er jo skrækkeligt. Hvordan kan vi være så dårlige? Lad os se, hvordan den her peste sidder fast ved pladen. Et stykke rigtig lækkert pizza. Jeg kan kun smage melen. Efter alt det hårde slid, jeg kan kun smage melen. Ja, alle sammen, det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her video. Hvis I gjorde, så husk endelig at tjekke autoen ud i beskrivelsen og id op i hjørnet. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Så skal vi bare have rullet alt det her lort op. Jamen, vi ses senere. Og der kom jeg så til at ramme en af statuerne, der stod på TV'et. Det første, jeg tænkte, var, ja, jamen det har været sjovt at leve, ja. Men jeg prøvede også desperat at få den selv sammen igen. Hvor sødt, han sidder nu stille! Til allersidst måtte jeg give op, og så måtte jeg bruge den der gamle metode, man plejer at bruge. At statuen går i stykker? Ej, det var da godt nok mærkeligt. Jeg har da været hjemme hele dagen, og jeg har slet ikke set nogen være herinde. Gud, er der nogen inde i huset?